Hej, velkommen til afsnit nummer 14 i Danmark mod Nymål. Vi skal til at spille de sidste to kvalifikationskampe, og vi har blandt andet en landsholdsudtagelse, og vi har kamp mod Liechtenstein og Kypern. Som det ser ud lige nu, så har vi så døjer vi med en del skader. Simon Kjær, han er ude. Den er helt sikker. Så har vi Nikolaj Jørgensen. Han er skadet, men snart klar igen. 6 dage, jeg tror han bliver i truppen. Så vi har en lidt småskadet spillere lige pt. I hvert fald, vi skal finde en erstatning for Simon Kjær i det centrale forsvar. Og der tænker vi ud til Joachim Andersen fra Sampdoria. Han gjorde det faktisk umærket, der sidst han var med os med landsholdet. Den centrale midtbane, det er en af de ting, jeg gerne lige vil se lidt på, fordi det er et sted, vi har været lidt presset. Vi har Philip Billing, der spiller i Huddersfield. Det kunne være en mulighed at tage ham med. En god felt-til-felt midtbanespiller. Spørgsmålet er så bare, hvem skal vi så udlade? Vi kunne vælge at udlade en angriber. En Dolberg eller Nikolaj Jørgensen. Eller en bak. Jeg tror måske, vi går med Jørgensen-modellen, når vi udlader Nikolaj Jørgensen. Og så udtager vi Philip Billing på den her centrale midtbane. Udover det, så er vi Rønner stadig med. Rasmus Falk og så videre. Jeg synes, det store hele, det er et okay landshold, vi har med. Spørgsmålet er, om vi skal overveje lidt at se, om vi kan finde en erstatning for Rasmus Falk, der er skadet lige pt. Robert Skov er stadig ude. Vi kunne overveje en julesager. Ikke spille så vanvittigt mange kampe i den spanske liga for Espanyol. Vi har en Anders Dreyer, kunne vi tage med. Spiller for Sheffield, udlejet for Brighton. Vi kunne overveje en Kasper Kusk for AB. Måske ikke lige det helt optimale valg. Uffe Bæk spiller i Darmstadt. Spiller heller ikke ret mange kampe der. Så det er det, vi lige bækker som hen i nu. Og jeg går måske lidt efter over den her jul her, og give ham muligheden for at spille en landskamp. Det kunne for eksempel være mod Liechtenstein. Ja. Jeg tror lidt, det er ham, vi går med. Vi tager julesager med. Det er vi nødt til. Jeg synes det er godt. Det er en god beslutning. Nu vil min beslutning ikke være så god i sidste afsnit, men det kan være, at det bliver bedre i det her afsnit her. Josef Poulsen og Dolberg som angriberne. Det er fint. Vi spiller jo som regel kun med Josef Poulsen på toppen, så er der ikke nogen grund til at tage masser af plads for andre spillere for og udlade de her lidt vigtige positioner, som er lidt mere udsatte. Nu kan vi se, at Victor Fischer blev faktisk skadet nu. Men forstod ankel. Man kan godt blive i truppen. Det er ikke optimalt, vel, men altså. Ja, sådan det. Men vi skal spille mod Liechtenstein. Det er et hold, vi skal vinde over. Det gør vi nok højst sandsynligt også. Men nu ser vi. Velkommen til i hvert fald. Godt, så er vi. Nu er vi klar til at udtage truppen, der skal spille mod Stavsting mod Kypern. Vi roterer lidt igen her. Daniel Vass ind på højre bak. Central forsvar Andreas Christensen. Får lov til at spille sammen med Jannik Vestergaard. Bøjlesen kommer ud. Og sætter vi Richard Dumis ind. Philip Binding ud med Delaney. Højbjerg udskiftes med Mathias Jensen. Julesager er desværre skadet. Så det bliver Jakob Brun Larsen, der kommer ind der. Eriksen får lov til at fortsætte. På venstre kant, Pionicisto.
Og helt op front, der tager vi Josef Poulsen til den her kamp. Så det bliver startopstilling mod Kypern. Og vi er jo kvalificeret til EM, så det er jo fantastisk. Så glæder mig til at se, hvem vi skal med. Vi kan lige prøve at se på... Der er ikke lige nogen kampe på programmet lige foreløbende. Det kommer nok heller ikke, før vi skal spille EM faktisk. Før vi kan begynde at planlægge nogle træningskampe. Vi har den 13. juni. Vi kan godt lægge en træningskamp. Prøve at lægge en træningskamp. Vi ligger selv nummer 13. Jeg tænker, vi skal prøve at lægge en træningskamp mod Sverige. Her i juni. Så må vi... Det er ikke sikkert, at den bliver spillet. Kommer lidt ind på, hvordan lodtrækninger, hvornår EM starter og sådan ting. Også om der kommer nogle... Jeg ved ikke, Nations League skal også trækkes, eller skal trækkes lodet til VM-kvalifikationen også. Så der er nok lige at se til lige nu med turneringer. Men i hvert fald, nu er fokus på at slutte det rigtig godt af, og gerne vinde den sidste kamp her i gruppen, så vi kan få den her førsteplads. Jeg tror ikke, vi er sikre på førstepladsen helt nu. Kan ikke lige huske. Så jeg synes, vi skal gå efter førstepladsen, også at vi får nogle point til verdensranglisten. Vi ligger desværre kun nummer 13. Jeg vil gerne længere op ad den her... Hov, det ser lidt mærkeligt ud. Jeg vil meget gerne lidt længere op ad den her verdensrangliste. Sidst du starter med bolden, ligger den... Prøv at lægge den indover. Det blev ikke til noget. Det bliver mig eller Spanien. Nu går Spanien så nummer 1. Så det kræver en sejr over Kypern for at blive nummer 1. Eller i hvert fald minimum uafgjort, tror jeg. Og det kan godt være, at spillerne er lidt demotiveret til at spille til en kamp, der ikke rigtig har nogen betydning. Udover om man kommer først eller andenpladsen. Men det kan jo betyde noget til lodtrækning til EM. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at blive første seedet til EM. Men der skal vi altså skal vende puljen for at måske have en chance for at blive første seedet. Så vi kan undgå nogle af de helt store hold til EM. I hvert fald i gruppespillet. EM blev udvidet i 2020, så der er faktisk flere hold med og flere kvalificerede. Så det bliver lidt spændende at se, hvad det er for nogle hold, der er med til EM. Sidst du prøver at skyde, der er sket ikke så meget. Ja, det er en stille kamp mod Kypern. Det sker ikke det helt store. Eriksen med indlægget. Bro Larsen scorer. Var det hans første mål? Det var det, ja. Sådan der. Fedt. Godt indlæg af Eriksen på frisparket der. Lægger han godt ind over til Bro Larsen. Og så der. Det er det ene, jeg lige kom ind og skærmer målmanden af. Så ligger på førstepladsen igen. Det er jo fornuftigt. Det er det ene. Josef Poulsen. Skyd. Du var tæt på. Hvad må man ikke? Nå, det troede han gør. Sidst du. Skal den ind over? Den kommer der. Josef Poulsen. Du var tæt på igen. Vi dominerer kampen. Det er jo det vigtigste. Klart det vigtigste. Spanien spiller lige mod Liechtenstein. Kan se, de kommer foran 3-0. Irland fører 3-0 mod Letland. Det ser jo fint ud. Det er jo egentlig meget, hvad der sker ned i den nederste del af puljen. Vi skal bare selv gøre arbejdet her i parken mod Kypern. Hvad med indlæg, eller indkast? Eriksen ind over til Josef Poulsen, der er straffe. Nu prøver jeg ligesom, at jeg kan skifte spiller igen. Nej, Eriksen skal tage straffe, det er fint. Færdig nok. Eriksen tager straffe. Ja, han sætter den sikkert ind. Christian Eriksen. Pølse, vi kan se.
Eriksen med et hjørnspark. Andreas Christensen. Hvad blev det? Frispark til mål. Frispark til Kyberen derinde. Vi skal lige have en udskiftning herinde. Eriksen spiller også en god kamp. Sidste ryge ud. Så sætter vi Victor Fischer i stedet for. Eriksen med et frispark. Samles op af Christensen, der skvatter lidt rundt der. Ikke helt optimalt. Domise med indlæg, eller indkast. Eriksen til Jensen. Lægger ned til Brun Larsen. Det er tæt på det der. Tager lige en udskiftning mere. Eriksen tager vi ud. Og bruger lidt pause. Tager vi Lasse Sjøen ind. Spiller fremskudt playmaker i stedet for. Dan Vass, Sjøne, Brun Larsen. Østergaard, Mathias Jensen. Domisi. Josef Poulsen, sådan der. Josef Poulsen. Han har altså også scoret rigtig mange mål for os. Den her kvalifikation, det er helt vildt. Klart den vores bedste spiller i kvalifikationen. Det må vi sige. Så tager vi lige en hurtig udskiftning her til sidst. Tager Brun Larsen nu, han kan lige blive klappet ud, og så kan vi tage Julesa ind og spille den gode kamp i sidste kamp. Ja. Vi vandt. Det er det vigtigste. Og nu er vi klart til EM, og vi vinder puljen. Så nu kan DBU godt snart være tilfreds med mig. Kør det rundt. Danny Vest, sådan der. Godt. Det var Kyberen-kampen. Dermed er EM-kvalifikationen slut. Og vi skal snart til at spille EM. Der vil komme nogle træningskampe, og der vil komme noget udtalelse til EM. Så der går nok lige en afsnit eller to, inden vi reelt set kommer til EM. Men i hvert fald, vi er sikre på at komme til hjem. Det er det vigtigste. Og så må vi så se, hvilken hold der ellers kvalificerer sig. Det kan vi se på senere. Tak fordi I så med. Kan I have det godt. Hej.